Vi har fundet en Argentavis. Og den er ser lovende ud. Ja, 120. 120, det er sådan han. Hej dudes, det er Komgina, og velkommen tilbage til endnu et mega fedt afsnit af Ark Survival World inden for Scorched Earth serveren, hvor jeg i dag hænger ud med Wagner. Og Wagner, du ligner altså ikke en, der skipper på din carbs, dine proteins. Nej, jeg har dyrket meget motion. Jamen kun på armene, ser det ud til. Ja, det ved jeg godt. Jeg kan ikke variere det. Du har skippet leg day. Ja. Det er crap. Hvis jeg trykker på et eller andet. Flot du efter mig? Nej. Det var min fedt. Angriber de mig nu? Er det et baghold? Ja, det er det. Så. Et baghold. Alright. Jamen, det her det er Wagners base. Vi er nede ved Wagners base. Og Wagner har den her mega sindssyg base, hvor han prøver sådan et mix af Adobe og Thatch. Ja, det er 100% med vilje. Ja. Det er bevidst, fordi jeg synes, det ser rigtig godt ud. Ja. Det er ikke, jeg tænker, det ikke er, fordi du ikke kan bære tingene. At du ikke, fordi du ligner en, der godt kan bære ting. Sådan. Jamen, det kan jeg også godt. Ja. Men det kan være, at jeg skal have en rundvisning i den base her. Fordi, det ved jeg godt, den ser ikke ud af meget, men den er sindssyg. Er den ikke? Jo, så vi har vand hernede. Der er gratis vand hernede. Pas på fisken. Der er gratis fisk. Der er simpelthen fisk over det hele. Der er fisk alt muligt. Ja, men jeg lever af fisk, altså det kan du godt se på min overarm, ikke? Jo. Ja. Så har vi min entré herinde. Rigtig fed. Så har vi to senge herinde, fordi jeg dør rigtig meget, så det er meget nødvendigt. Jeg er glad for det. Jeg er glad for, at du lige siger det, fordi du dør rigtig meget. Ikke det, fordi at du havde forestillet dig, at der skulle ske et eller andet i dag? Nej, det var godt nok ikke planen. Nej. Der er også lort i den her seng. Nu er det væk. Ja, det... Ja. Jeg har ikke gået op i lang tid her. Nej, og du skider tydeligvis i seng. Indimellem. Men. Ja, det har jeg til den sted at gøre. Men det er jo meningen, at vi skal ud og tæmme et land i dag. Yes. Er det? Jo. Skulle vi bruge noget Argentavis halløj, eller hvad? Ja, vi har først snakket om at tæmme en Karno, fordi du sagde, du døde hele tiden. Det kunne være sjovt. Men noget, som kunne hjælpe dig fra ikke mega dø. Men det kunne godt være, at en Argentavis i virkeligheden var endnu bedre. Ja, det tænkte jeg. Fordi den kommer... jeg falder også igennem her. jeg falder igennem alle steder. Alting. Åbenbart. Men Argentavis, den kan man bruge til alt, stort set. Man kommer ingen vejen uden en god Argentavis. Det er korrekt. Og en god kamel. Den der har du allerede. Ja, her Ølvom. Ham er jeg meget glad for. Kan den lave øl? Nej, det kan han desværre ikke. Det kunne altså være fint, hvis man kunne putte bær i den. Og så lå den bare øl af det. Lå den bare gære. Ja, ikke? Jo. Men jeg tænkte, inden vi giver os ud på eventyret med de flotte mølle. Den er rigtig fin. Så kunne det være, at vi skulle lave sådan en Alliance Tribe. Det lyder som en god idé. Jeg tror også, jeg har lavet en tribe, faktisk. Jamen, jeg tror også, men vi kan alliere vores to stammer, tror jeg. Du har Dude Army 1, kan jeg se. Ja, Dune Army døde. Nå. Nu laver jeg lige en alliance. Hvad skal den hedde? Den skal hedde The Northern Coalition. Dude. Sådan. Så skal vi se, hvordan gør jeg så. Invite to Alliance Northern Coalition, dude. Alright, nu har du fået en invite. Så skal du... Ved du, hvad man gør? Ja, jeg tror, jeg har den. Yes. Der er et eller andet galt med dit ansigt, Wagner. Ja, jeg ved det godt. Det er ikke så glad for de her briller. Nej, det ser mærkeligt ud. Ser jeg også sådan noget? Nej, det gør det godt ikke. Jeg ser rigtig godt ud. Ja, du kan i hvert fald passe din hat. Du ligner en alien. Ja, det er jeg også. Så det. Men okay, vi skal på Argentavis-jagt. Og har vi det, vi skal bruge sådan? Altså, jeg har 157 pile. Ja, jeg har 119 Trank Arrows. Ja, lige præcis. Ja, men jeg tror da, vi... Har du sådan en her? Ja, det har jeg også. Jeg var faktisk helt oppe på et bjerg med mit møl her. Testet mit møl til det yderste. For at få fat i det. Ja, krystal. Har du også sådan en her? Nej, det har jeg faktisk ikke. Hvordan vil du så opklare forbrydelser? Ja, jeg plejer ved slå. den, der laver forbrydelserne, så det er ikke nødvendigt. Man kan slå med den! Au! What the fuck? Man kan slå med den, hvis jeg ikke kan. Man kan sejt. Alright. Ja, der kommer en der musikspum, der er noget, der angriber os nu. Men det er nok dig, der angriber mig. Jeg har lyst til at slå noget med den. Alright. Okay, så vi kan opklare forbrydelser alt muligt. Nej, okay. Okay. Ja. Okay. Min piske er i stykker. Nå, det er min heldigvis ikke. Nå, jeg ved ikke, hvad skal jeg... Kan jeg lave den måske? Hvad mangler jeg? Jeg mangler alt. Okay, det er, jeg tror, jeg har noget. Jeg har noget silke herinde, hvis det er. Jeg har 34, det må være noget. Ja, jeg skal bruge 5. Hov, nu blev det altså væk.
Ja, jeg... Kan du gå ind i mine ting, eller med den der Alliance, eller hvad? Ja, ja. Nå, okay, bare dig, så får du det. Så kan du bare tage de ting, du skal bruge. Yes. Der var silke. Ja. Og hvad var det mere, jeg skulle bruge? Så har vi tre... Hide water fiber. Ja, det er der han i vores smid. Okay, så. Hide, wood og fiber. Kan vi slæbe den nu? Yes. Nej, hvad mangler jeg? Mangler mere fiber? Okay, fedt. Okay, repair item. Sådan. Yes. Der kom en raptor løvende. Og det var dig. Ja, din drage skræmte ham væk, så jeg skulle lige hente ham. Ja, skal jeg vise dig, hvad min drage kan? Skal se, dit mølle, det kan flyve. Skal du se, det kan flyve? Hvis jeg... Drej nu, Lars Lynhild! Hvorfor flyver den ikke? Det er nok, fordi vi er allieret. Ja, det tror jeg også. Jeg gjorde det, da jeg kom. Der fløj den af helvedes til. Ja, det gjorde den. Jo. Jeg ved, om vi stadig kan spise den. Nå, nu fløj den. Alright. Jamen, jeg tror, vi er klar. Vi har telt med os, til hvis vi bliver fanget midt i en sandstorm eller et eller andet. Ja. Jeg har taget min spip med, hedder den. Min lille bamse her, som fortæller os, hvis der kommer en storm. Jeg ved ikke, har du noget skulderdyr? Jeg havde. Jeg ved ikke, hvor han er henne. Han er stukket af. Sidst jeg så den, der var den inde i mit hus, men nu er den der ikke. Så, du skal have sådan en grip. Ja. Gribene er sjov. Ej, nu skræmmer jeg din dragvæg. Den går mok. det kunne være stort. Alright. Så vi hopper ud. Altså, du ved godt, hvor Argentavis så lever og sådan noget, ikke? Jo, de lever i de høje bjergeområder. Det var oppe i bjergene. Ja. Nå, hvem er hurtigst? Nej, okay, jo. Tror kom Kina hurtigst på sin drag. det kommer til at se langt en tid, det her, Vanna. Ja, jeg tror på mit mølle. Jeg tror på mit mølle. Jeg kan flyve cirkel omkring dit mølle. hvis min drag ellers skulle dreje. Hvor tager vi hen? Den her retning, eller den her retning? Tænker bare, at vi tjekker det store bjerg heroppe. Det gør vi bare. Jeg skulle lige se, om der var en death swim her. Det var der ikke. Nej, der var ikke noget her, der kunne slå mig ihjel. Jeg blev stor fan af at dræbe de der death swims. Ja, jeg tæmmede faktisk det her mølle lige op af din base. Af den ene murene. Der var der i hvert fald masser af ting, der ville slå mig ihjel. Ja, det er ikke et særlig venligt sted. Nej, det er det. Der er ikke noget, der er venligt for mig. Kan du se min drage? Nej. Og jeg skal også finde noget her med at stamina. Okay, jeg prøver lige at se, om jeg kan finde en. Jeg har fundet en, og den var level 8. Jeg tænker, det ikke er den, vi går efter lige til at starte. Det... Level 44. Level 12. Der må man bare et 0, så den var level 120. Level... Jamen, er ikke noget med, det kan komme i level 180 sand eller sådan noget? Nej, det er vist kun drag æg. Nå, okay. Så alt andet er 120 max. Ja. Men jeg synes, at tingene har det med at være sådan rimelig lav level. Jeg ved ikke, om det er bare mig. Jo, det synes jeg også. 68. Altså alle de ting, jeg skal tæmme er i hvert fald low level, men de ting, der vil slå mig ihjel, der er det en anden ting. De er high nok level. Ja, ja. De er rigtig høje level. Nå, men jeg er ved at være oppe i bjerget nu. Okay, jeg er inde over bjerget sådan. Altså, ja, du er over alle bjerge. Jeg er over alle bjergene, ja. Bogstaveligt talt. Jeg har ikke fået nogen arti nu, vi skal tæmme. Nej. Det er utroligt. Der er nogle Argis her også. Jamen, hvad så? Hvad så Argentavis? Ej, hvor bliver han af? Der var der en. Må se engang. Jeg tror, jeg har tjekket dem her. 12? Ej, det... Ja, jeg tror, du har tjekket alle dem, der er her. Ja. Men skal vi sige, at vi leder efter en Argi, eller to måske? Og så hiver vi folk tilbage igen. Det synes jeg, vi skal. Okay, så er vi tilbage igen lige om lidt. Og vi er tilbage igen. Og Wagner kommer på sin lille mølle her. Han er klar. Jeg skal lige have en stamina. Pas på, der er en Karno. Der er faktisk mange der. Jeg tror, vi går herfra. Ja. Vi har fundet en Argentavis. Og den ser lovende ud. Ja. 120 mail. Det er simpelthen... Så bliver det ikke bedre. Det bliver næsten ikke bedre. Hvis det havde været en female, er det været awesome, fordi så kunne den også lave æg. Ja. Men... Hvad, skal jeg kite den, eller hvad tænker du? Ja, altså, vi vil jo gerne have den væk her. Vi vil faktisk, kan du se den lille dal, der er dernede? Ja, der prøver jeg at lukke den hen. Så. Det kunne være vildt fedt. Hey, Argentavis, skal du se mig? Læg og møllekød, kom her. Au, den er efter mig, yes. Ja, den er sur på dig nu. Og jeg er hurtigere end den, sådan skal det være. Der er sådan en fugl oppe i træet her. Nej, det er en ulv. Der er en ulv oppe i træet. Det var ikke nogen fugl. Den var også blevet træet forleden dag, da jeg kom forbi. Nå. Det var meget mærkeligt. Okay, jeg håber, jeg er stamina nok til at komme derhen.
Ja, tag en bid af mig. Jeg skal lige, den må godt lige tage en bid af min bagdel, så ved den, hvor godt den smager. Ja, lige præcis. Så kan jeg lige gøre dig i de her thorny dragon tænder. Ja, men jeg er der cirka nu, tror jeg. Ved du godt, det, der er sådan en tempelmur. Ja, lige præcis. Ja. Og jeg tror, der er sådan rimelig fredeligt der. Ja, skal jeg bare gå ned og se, om jeg kan tæmme den, eller hvad tænker du? Ja, har du styr på, hvordan du tæmmer sådan en Argentavis? Ja, du løber bare i ring, gør man ikke? Ja, lige præcis. Du bare løber i cirkler, så fatter den minus. Så er spørgsmålet, har jeg gjort mit mølle passiv? Ja. Nu flyver den til mig. Hey, dumme Argentavis, kom her. Hey, prøv at se mig. Hvor? Jeg ramte den. Yes, jeg lander den nu. Eller jeg flyver i hvert fald nedad, så jagter den mig noget. Sætter lige min drage på passiv. Yes. Jeg skyder også lige lidt pil i den her. Ja, nu tog den mig. Okay. Prøv lige, hvad er den, på? Den er på passiv, sådan skal det være. Okay, jeg kommer over og hjælper. Ja, jeg gør rimelig meget damage, skal jeg sige. Okay. Du er i cirkler. Okay, vi lader dig lige skyde på den. Jeg tænker, hvis du skyder på den, så tror du... Oh god. Tror du får tamet, nemlig. Ja. Jeg skal nok lige skyde lidt på dig. Nej. Så er spørgsmålet om den... Altså, hvor tæt den er på i forhold til, hvor meget liv den har mistet. Jamen, jeg kan se det, hvis vi får den til at hoppe på dig. Ja, hop på mig. Hey, hallo. Dumme Argentavis. Jeg skal godt nok tæt. Okay, den er 2/3 af vejen. Okay. Og den er halvvejs mistet liv. Okay, så vi er på vej. Vi er på rette vej. Og du flygter den. Sådan skal det være. Det er fint. Men så, den skulle gerne komme tilbage igen, men du må hellere følge efter den på dit mølle, tænker jeg. God idé. Men ja, den skulle gerne komme tilbage igen, men jeg synes, jeg har oplevet nogle gange, at de ikke... Ja, det har jeg også oplevet. Det er ret træls, faktisk. Det er mega irriterende. På den anden server, der havde jeg en... Jeg ved ikke lige... Hey, vil du stadigvæk ikke tænke dig at spise mig? Nej, den er ikke sur på dig mere. Nej. Nu gør den et eller andet. Dumme Argentavis! Ja, den er ret træls. Nej, nu har mit mølle ikke mere mad. Det var da rigtig, rigtig smart. Jeg kan holde lang tid uden mad, kan den ikke? Ja, det håber jeg, altså der begynder at ske noget, der er kommet noget torpor på den. Hey, hallo. Helvede. Drag, lad være. Hey, kan du se mig? Nej. Den er totalt uinteresseret. Ja, det er vildt irriterende. Okay, så prøv at holde dig lidt på afstand af den. Så kan det være, at den lægger sig ned og lander. Ja. Min drag vil lande hver gang, jeg prøver den. Er det smukt, du flyver nedad nu, gør den ikke? Jo. Godt så. Så må vi hellere komme efter den. Ja, på den her. Yes. Dumme Argentavis, hvor blev du af? Hvad er det der? Ja, den flyver i hvert fald nedad, tror jeg. Jeg ramte den. Den flygter stadig. Jeg lige ramte den. Ah, den er nede. Bare håber den ikke tog skade af det lange fald. Jamen, de tager vist ikke skade noget, så længe vi ikke rider på dem. Så det... Nej, det gør det ikke. Nå, det er mig, der har tæmmet, så... Fordi det var mig, der... Okay. Så vi har vores første Argentavis nede. Så langt, så godt. Yes. Vi vil rigtig gerne tæmme med prime meat. Har du noget salt? Nej, det tror jeg ikke, jeg har. Jeg tror, jeg har noget salt over ved min gamle base. Lige nu skal vi bare lade den sulte. Men jeg ved ikke, vil du blive her for at passe på den? Men kan vi skaffe noget salt? Det kan jeg godt. Fordi så kan vi måske få tæmmet den op med en del prime meat. Det spoiler helt åndssvagt hurtigt prime meat. Ja. Alright. Jamen, vi tæmmer lige den her, og så er vi tilbage lige om lidt. Yes. Og vi er tilbage igen. Vi har lige været igennem en hedebølge, så vi var nødt til at lige slå teltet op. Ja. Og nu har jeg... Kan du se, hvor meget prime meat jeg har, Werner? Ja. Jeg har... Nu prøver lige at søge. Jeg sad fast prime. Jeg har meget prime meat. Så nu er tricket at få det over. Ja, uden det hele spoiler. Ja. Det vil være så ærgerligt. Så derfor har vi salt i alle... Jeg har salt i alle inventories endnu. Sådan der. Jeg har lagt et narkotik til den også. Hold da op. Jeg lagde noget silke på den også. Ja, det kan være. Er du klar? Ja.
Sådan. Alright, alright. Jeg skynder lige om at give den til dig her. Okay. Unclaim. Bum. Oh, hvor skal den hen? Hvor går du hen? Stik af nu. Der er ikke engang wandering enabled. Nej, den gik bare lige en tur. Okay. Åh, jeg kan ikke se den stats nu. Hvad har den af melee damage? Okay, lad os se. Melee damage, der har 307. Ganske udmærket. Ja, movement speed 100, det bliver vist ikke højere af det. Nej. Så 2400 i liv. Åh, wow, det er 2000, god margin der. 2250 stamina. Og så er den 500 vægt eller sådan noget? Vægt? Nej, der har en 476. Det er altså en god archi der. Ja, den er god den her. God position melee damage, vi har op. Vi skal have fundet en, som er en dame, som vi kan... Ja. Åh, den blev også perfect tamed! 179. Ja. Jeg tror ikke, du får flere levels selv med kibbel. Nej. Ja, det er meget godt, det her. Det er meget godt, det her. Det er altså en fed archi, det der. Vi burde lave en sadel til den, kan man lave? Er det en... Ja, jeg ved ikke, om jeg er høj nok, det vil til at lave en sadel. Jeg skal bruge hide, fiber og keratin. Og det er jeg faktisk ikke engang. Jeg skal nok lave den. Jeg skal bare lige have det kan være vi har det hele måske her. Hide. Vi skal bare have fiber. Har du ikke noget fiber på dig? Jo, jeg har 124. Vi skal bruge 185. Nå, du kan da lige få det jeg har i hvert fald. Ja. Sådan der. Så skal jeg nok ud og skaffe resten her. Jamen jeg prøver også lige at skaffe lidt mere. Hvad for den der piste der, Indiana Jones? Jeg tror, altså, jeg har masser af fiber nu. Jeg har 88. Han måske. Okay. Det kan du bare få. Okay. Nej, jeg mangler lidt smule keratin eller keratin. Det har vi på dragen. Ja, vi har smidt nogle fiber til dig der, hvis du skal bruge det. Aha, jeg laver den nu. Så får du den. Lægger den herovre. Den. Er du klar? Yes. Kom on. Nu. Yes. Og du har tæmmet en jabber også, forresten. Det har vi helt glemt at fortælle folk. Nå ja, ja. Men jeg tæmmede en jabber, ja. Fordi den anden, den blev jo væk. Så hvad det skal hedde, det kan vi se, om I har nogle bud på. Ja, skriv lige en kommentar til Wagner og fortæl, hvad hans jabber skal hedde. Ja, tak. Ja, den er sød. Vi kan lave babyer med vores jabber. Ja. Vi kan lave en jabber by, simpelthen. Okay, så Lymantria. Du har været rigtig god i mennesker, men jeg tror ikke, du kommer til at blive brugt særlig meget mere nu, hvor Wagner har en argentab. Kan være sød ved den. Den har gjort det godt, Wagner. Ja, det er okay, det har den faktisk, det må jeg ærligt sige. Det skal være sød ved din mennesker. Okay, men vi kan slå teltet ned igen. Lad os stikke nogen rundt til deroppe. Pick up tent. Yes. Det er. Så spørgsmålet, om jeg lige skal blive tilbage med min Lymantria. Jo. Så kan det betyde, at vi kan finde en til dig. Ja, skal vi gøre det? Ja. Det gør vi. Alright, det gør vi, dude. Så ses vi lige om lidt. Og vi er tilbage igen. Med Wagner, sprit ny Arditavis og ja, da. Lars Nyl. Og vi har slået teltet op også i tilfælde af. Det bliver vanvittigt. Og vi har været helt mad rundt, jeg tror, mange gange. Mange gange. Ja. Og vi har ikke fundet noget, der er lige så godt som den, vi fandt til Wagner efter 2 minutters searching. Ja, så vi har fundet, det er en level 72 female. Arditavis. Ja. Og vi vil gerne have den. Jeg tror, at min gamma, den skal i hvert fald ned. Ja, bare skriv gamma, så får du standarden. Det var standarden, okay. Men vi vil rigtig gerne have en female Arditavis, så vi kunne lave babyer med Wagners Arditavis. Fordi Wagner har en mega fed Arditavis. Yes. Så det gør måske ikke noget, den kun er level 72, tænker vi. Tænker det, okay, det er det bedste, vi kunne finde i hvert fald. Vi fandt den level 108 male, men der kan vi ikke rigtig lave babyer med. Så nu skal jeg bare have den her ned på en eller anden måde. Ja, jeg kan stadig ikke finde med mit spejlglas, men det der er simpelthen for lyst. Sådan skal det være. Prøv at se, om jeg kan ramme. Og nu bliver der snudt lidt af hedebølge, det kan jeg godt mærke. Og der er den, yes. Jeg har drukket mit sidste vand. Nej. Det er solstik, jeg får nu. Amount, eller heatstroke. 1% heatstroke. Kom ind i dumme, Arne Davis. Skal jeg få op og kajte den ned, eller hvad ting? Nej, nu er jeg også dehydreret. Nej. Rip, Wagner. Ja. Der er ikke noget vand i Emilies omkreds, eller noget? Nej. Hvor skal den hen? Nej, jeg sulter også. Skatter. Jamen, jeg er godt forberedt. Alle mine versioner er færdige. Sådan, den er ramt. Nu er den sur. Yes, jeg kommer over og hjælper. Yes. Godt ramt. Godt ramt, Wagner. Ja da.
Kom nu, så på dig. Hej med dig. Au! Oh no, that's a cloth shirt broke. Det kan umuligt være godt. Åh nej, den har vistet rigtig meget liv nu. Ja, det har den godt nok. Okay, det er, jeg kan kite den ned et sted. Ja, lad os prøve at se, hvor den kommer hen af i hvert fald. Ja, jeg holder mig lige lidt i baggrunden i hvert fald, for eksempel. Ja, og okay, så tæmmer jeg den her grip imens. Ja, det hydrer jeg slet ikke. Det er godt. Hvad var det ugrip? 28. Det er som om den ikke rigtig sådan bliver tilbage af. Jo, ja. Den er nede. Den er nede. Åh, oh, nå! No! Forfærdeligt dårligt sted. Ja. Pick up tent. Sådan er. Og der er varmt herude. Jeg kommer nu. Jeg skal flyve rundt om den som en gribbe, der har fundet sit bytte. Åh, oh, der er mange gribbe her. Hej gribbe. Den er herovre. Jeg tænkte bare lige at rydde ud i det, der måtte være her. Ja. Jamen, når du lige har fundet den, så skal jeg godt nok lige ud og have noget vand et eller andet sted. Ja. Kan du ikke tage min? Ja, der kunne godt være noget her i nærheden. Ja. Jeg tror måske, der er vand lige herovre, og så er det for til Morgana. Jeg prøver at flytte over. Ja. Jeg kan se, der er et eller andet herovre i hvert fald. Hvordan? Jeg tror bare, det er altså, nogle sten. Der er selvfølgelig alle de der dyr, vi kan drikke af. Ja, det er bare, okay. Det er bare nogle sten. Der er ikke... Ja, det var en slange, der var her. Nå. Indtil videre går det godt. Ja, ja. Det er Fatimorgana. Okay, jeg drikker lige den her ting her. Åh, oh, ja, det med de her selvfølgelig også herude, det er rigtigt. Abs. Hvordan er det ud med heatstroke? 4%. Jeg ved ikke helt, hvad der sker med det der heatstroke. Det har jeg ikke helt fanget endnu. Det kan være, det bliver i dag, vi finder ud af det. Okay, jeg tror, jeg slår lige teltet op her. Jeg slår teltet op i vores Argentavis. Ja, jamen jeg bliver nok nødt til at flyve afsted og finde noget vand. Ja, der er de der blå boks rundt omkring der. Ja. Må du komme ind? Sådan. Okay, Ja, 6% heatstroke. Oh, der er noget derovre. Kunne det være en? Eller så sådan en olie ting. Ja, vi kan jo lige se den stats. Hvor er den der? Please. Nej, det er en olie. Åh, oh, nej. Du kan godt drikke olie. Okay, nej, det tror jeg ikke. Der er en der. Uha. Okay. Ikke nogen fantastiske stats. Men den er også level 72. Sådan. Det eneste, vi skal bruge den til, det er at lave babyer på din Argentavis. For du har fået en rigtig god Argentavis. Ja. En rigtig god stats på. Så vi skal bare lave nogle babyer, og så få flere af dem. Og så parer vi babyerne med hinanden. En der skidt ind i mit telt. Alright. Jamen det kommer til at tage en lille smule tid med den her, men nok ikke lige så meget som med den mega high level Argentavis. Så tænker jeg, at når vi har en high level Argentavis, eller en medium level Argentavis, lad os kalde det. En medium level. Åh, den ser død, hvis man kigger herfra. Så tænker jeg så tilbage igen lige om lidt. Prøv at se, den er helt gule øjne. Har din også gule øjne? Nej, jo. Okay, det havde din også. Okay. Alright, så er vi tilbage lige om lidt. Jeg kan lægge en lille gave. Nej, til dig. Nej, det må jeg lov til sammen. Der er to lort derinde. Jeg vil også godt spise dem, hvis det er. Nej, det vil jeg egentlig. Min okay, egen tæve, så slagte en lort, den vil jeg også have. Okay, vi er tilbage lige om lidt. Og vi er tilbage igen. Og kom Gina Smith trøjen. Det har han. Ja, har du set, hvor ripped jeg er? Ja, ja. Prøv at se, hvor ripped jeg er. Det er helt sindssygt. Men prøv at se, altså, mine ord om de... Jeg trænger til en protein, så det er derfor, lige nu der spiser jeg faktisk godt kød, fordi det er... Ja, jeg er bygget af rå æggeblom og proteinshakes. Ja, ja. Jamen, jeg spiser bare rå kød, fordi det er simpelthen... det er noget vi har noget prime med nu. Ja. Lad os prøve at se, om vi har nok. Kæft, jeg har meget kød. Der. Prime meat. Jeg var nødt til at slå min gamma lidt ned, så det ser sådan lidt underligt ud, men... Du ser underligt ud. Ja, det ved jeg godt. En dejlig arm. Okay, jeg håber det nok. Lad os se. Jeg bare høre, kom her. Det er mandet rigeligt. Sådan. Det gik så stærkt. Vi har ventet alt for lang tid. Vi kunne bare tage med den langt tvær. Ja. Gjorde det. Prøv at se, hvor fantastisk hun er. Okay, hun er ikke så fantastisk. Nej, hun er ikke. Hun har 150 milli damage og 1500 health. En af 2200 stamina, det er faktisk okay. Ja, det er vist det samme, jeg har. Så... Alt andet lort. Men, vi skal jo bare bruge den til at lave et æg. Den skal bare have lov til at lave æg med din fantastiske Argentavis.
Din dejlige Argentavis. Du skal tilbage til din base, og så lad dem lave et æg. Ja, lad os gøre det. Der kommer en grib. Gå væk, grib. Og lave du en grib. Vi må lige sørge for, at de lige får lidt privatliv i hvert fald. Det... Nej, jeg skal se det hele. Nej, okay. Jeg skal se det hele. Er den med mig? Den er med mig. Hvad med dit jeg skal have mit telt med. Ja. Det lyder som en god idé. Ja. Okay, pick up tent. Okay, jeg kan ikke... Jeg bor rimelig tæt på her, gør jeg ikke? Jo. Au, jo. Ish, tæt ish. Den her vej. Ja, du er den rigtige vej. Jamen, så ses vi bare lige om lidt, nej. Ja, vi ses hen. Du bliver nødt til at flyve langsomt, ikke? Ellers så mister du. No. Ja, vi ses lige om lidt. Og vi er tilbage igen. Og jeg tror, Wagner føler sig måske lige lidt for godt hjemme. I min bas. Han har smidt alt tøjet. Jeg ved ikke helt hvorfor. Noget med, han havde det varmt lige pludselig. Det er så varmt. Han sagde bare, han havde det varmt, og så smed han bare alt tøjet. Prøv at se mit liv, han havde det ikke særlig godt. Ej, jeg har det stadigvæk alt for varmt. Nå nej. Du skal have sådan en fugl her, Wagner. Jeg skal have noget drik. Nå nej. Jeg har ikke noget drik her. Eller hvad? Det kunne være fedt, hvis den skyggede. Men nej, du kan svæve i den sådan. Ej, hvor nice, den skal have mig. Så? Jeg tror, jeg tager et hurtigt spurt ud af hinanden og vand, så hvor er der vand henne, cirka? Jamen, så skal du herned til... Jeg har ikke fået lagt vand ind endnu. I basen. Jeg bruger meget primitivt. Men hernede er der vand. Okay, og raptor. Hør lige om lidt. Ja, der er vand og raptor. Sådan skal det være. Raptor kan godt undvære, men... Ja. Skynd dig ind, cirka. Luk dig an. Skynd dig. Nej, luk dig an. Jeg ved aldrig, hvad der kommer løbende efter folk her. Ej. Okay, så vi har vores to argentaviser nu. Vores to mega sindssyge argentaviser. Jeg kan ikke huske, heldig kartoffel, hvad level den var. Jeg tænkte, den er ikke særlig højt level, var den. Den er level 176. Hej. Nu kan jeg ikke huske, hvad level den var, da jeg tæmte den. Er den federe? Er den federe? Jeg tror måske, den er federe. Hvorfor har vi lige tæmmet den anden? Jamen, det ved jeg ikke. jeg havde bare med hovedet sådan en idé om, at heldig kartoffel ikke var en særlig sindssygt i dag. Okay, men prøv at tage den herover. Så prøver heldig kartoffel få lov til at... Få lov til at gøre det så. Okay. Jeg tror, hvis vi bare planter dem her. Ja, jeg sætter dem til wandering. Ja, jeg tror det ikke. Ej, jeg røg ud nu. Hvordan skal det være? Ja. Enable wandering, ind på den anden side. Okay. Så jeg enabler min. Enable wandering. Laver de babyer nu? Ja. Yeah, okay, de laver babyer. Men kommer de for langt væk fra hinanden? Det ser ikke sådan ud. Det ser fint ud lige nu. Eller nej. Nå, no, det... Jo. Nej, eller hvad? Jeg er forvirret. Jo, men altså, det skulle da gerne passe nu. Det ser sådan ud i hvert fald. De har det der hjerte over sig. Ja, men den der progress bar gik lige ned. Jeg tror måske... Nu gør den anden. Nå, nu er jeg injured, simpelthen. Så meget liv har jeg mistet. Åh, nå. Din fugl, kan I finde ud af det? Okay, vi er tilbage lige om lidt. Ja, lige præcis. Det gør vi. Sådan. Det er overhovedet ikke irriterende, der. Nå, vi er tilbage lige om lidt. Og vi er tilbage igen. Og vi har et æg. Okay, den gode nyhed er, at vi har et æg. Den rigtig gode nyhed er, at vi har et æg. Og det er too hot, så det er lige ved at gå i stykker. Og den dårlige nyhed er... Skal jeg se her? Kan vi komme med her? At jeg er død. At Wagner ligger død. Der var for varmt. Så Wagner tog et hedeslag. Jeg er på vej på mit møl her. Og Wagners jabber, jeg kigger på ham, som om han er totalt åndssvag. Ja. Hvorfor døde du? Det er så sødt, den sidder bare i sådan en busk her, man kan kun lige se hovedet. Jamen, jeg er over din base nu, så... Okay, så var der døde. Altså, det er nærmest som om der kun er varmt i din base. vi har et æg. Vi har et æg med heldig kartoffel. Og så og så har vi nu en argentavis, som jeg ikke har nogen som helst idé om, hvad vi skal bruge til. Det kan være en vigtig argentavis. Ja, det var godt vi brugte tid på at få den i hvert fald. Åh, jeg faldt ned. Alright. Ej, jeg bruger, du må ikke blive sur på mig. Okay, så er der den der. Vi kører. Jeg kan godt flyve på mit møl. Mit Argentavis vil ikke endnu episode med. Så jeg tænker, at vi i næste afsnit udklækker på det her Argentavis æg. Og så får vi en mega syg Argentavis. Og hvis ikke vi gør, så flyver jeg bare over og voldtager Wagners Argentavis igen. Oh god. Ja, det kan vi sagtens. Det er ikke noget problem. Men i dag var det en rigtig god dag, Wagner. Ja, det var det. Så jeg fik mig en Argentavis, og du fik dig det ikke. Du fik en sindssygt god Argentavis. Ja. Den er faktisk rigtig, rigtig god, den Argentavis. Den skulle du bare ud og have nogle levels på, så, så blev du rigtig glad for den, tror jeg. Den skal også have fundet bare et navn til. Så. Ja, I er nødt til lige at hoppe ind på Wagners kanal. Nogen derude, så... Ja, så ind på Wagners kanal,
Skriv, hvad den skal hedde. Og mens jeg er derinde, så tryk lige på subscribe-knappen også, fordi han laver mega fede ARK-videoer også. Ligesom mig, dude. Ja, men hvis I ikke allerede har gjort det, skal I også bare smutte ind og subscribe til hans kanal. Do it, man. Og så lover Ragnar at tage tøj på næste gang. Okay, ja, det mangler jeg faktisk. Det var godt, du lige sagde det. Ja, sådan. Bum, så tøj på. Yes. Mega buffed. Anyways, dude. Det her, det var dagens ARK-afsnit sammen med Ragnar. Hvis ikke I allerede har gjort det, så er der et link til hans kanal lige nede i beskrivelsen. Hop ind og tjek ham ud. Tusind tak, fordi I så med. Hvis I gerne vil se endnu mere ARK Survival World sammen med Ragnar eller nogle af de andre inden for serveren, så vis det ved at smide et like og en kommentar lige ned under. Tak fordi I så med. Jeg håber helt meget, vi ses i næste afsnit. Okay. Ja, farvel. Ja. Åh, den forkerte knap. Den er knap. Sådan der.